is Manhattan. What about school? New York is going to be a kind of school for you. Filmen har meget til fælles med film, jeg har lavet før. Altså, den handler om mennesker, der ikke normalt træder frem som helte på lærredet. Nogle, der er sådan lidt ensomme og forsagte og ikke har en fuldstændig lysende klar vilje med, hvad de vil. Og det er en film om en gruppe mennesker på samme måde, som italiensk begynder at være. Så den har lidt af den samme struktur. Men det er den foregår i New York, altså, så på den måde er den bredere og større og mere larmende og flere violiner og sådan set også større tragedier og en større bekymring, der er i den. A couple months ago, there was a woman in the restaurant. I'm just a housewife. One day I came home and my husband was beating up my boy. Og nu er den så blevet, selvom den har været længe undervejs og jo også har været færdig et stykke tid, mere aktuel på grund af alt det, der sker i øjeblikket, både i forhold til, hvordan vi pludselig kan se folk, der arbejder i sundhedssektoren, og hvor uselviske og utrættelige de er. Og det øgede fokus, der er på hustruvold og vold mod børn, som også er et af filmens sidetemaer. Are we homeless? No, we're homeless than anyone else here. You guys don't have anywhere else to go, do you? Open your eyes. Don't give up, mom. Men også det tema, at når vi ikke har nogen, så har vi det fremmede. Hvordan folk sætter sig ud og synger til hinanden. Glæden ved bare at være sammen, selvom dem, vi er sammen med, er nogen, vi faktisk ikke kender. Og at den kommer i biograferne nu, hvor vi simpelthen længe så meget efter at komme i biffen alle sammen. Så jeg håber, at når man kommer derhen, at man så ser noget, som føles som noget, der virkelig taler ind i den verden, vi går rundt i øjeblikket. Der er flere, der har sagt til mig, ej, hvad jeg savner at gå i biografen, hvor det er sådan, du går da ikke særlig tit i biografen. Jamen alligevel, det er det, jeg kunne komme derhen, det er det, jeg kunne sidde og grine sammen med nogle andre mennesker, det er det, jeg kunne forglemme sig selv, når man ser personerne på noget, man ikke helt gør på samme måde, når man sidder og ser film derhjemme. I think that I'm gonna quit my job. I just don't think it's for me anymore. You don't have anyone you need to get home to? Well, not really, no. Vi har et ansvar, når vi laver film, uanset hvor få mennesker, der ser vores film, eller hvor små vores film er, så er man jo med til at formidle et verdensbillede og en moral og nogle glæder og bekymringer. Og det ansvar er man nødt til at være så bevidst. Altså, så jeg håber, at film, der udtrykker noget positivt, også virker. Altså, jeg er ikke ude i et eller andet moralsk korstog, men man skal se mine film, fordi man bliver et bedre menneske eller noget som helst. Men jeg vil gerne have, at man går fra biografen med en forstærket tro på, at verden kan være et virkelig godt sted at være. Terrible things happen. And you have nobody to turn to. But you have strangers. Long day. Short boyfriend. More compassionate.